Blander du lige noget mana? Ja! Ja, helvede, du gør. Hvad så, guys? Velkommen til den her video. Jeg har tænkt mig måske vlogge lidt i dag. Jeg kan ikke lige helt finde ud af det, fordi jeg vil også gerne optage en video senere, men det kan være, det bliver den her video. Det tror jeg bare, det gør. Men i hvert fald, jeg skal til LAN. Det er ikke NPF. Det er der mange, der tror, det er. Men jeg skal til LAN hjemme ved IQ og Sofia, og det er sammen med Mathias. Ikke også, Mathias? Ja! Yeah. Du er et moddyr, der lige får luksusvaren. Han bliver lige hentet og eksporteret fra. Jeg har kørt fra Odense i hele 12 år, nu skal vi til Fredericia. Dejligt. Og du har ikke valgt at læse dine ting af? Nej, fordi så skulle vi bruge... Du har set, hvor lang tid du har været om det. Prøv at tænke, hvad de andre ikke vil være om det også. Ja. Det er fordi, jeg skal have så meget ekstra med. Det er fordi, jeg er så flink, jo. Jeg giver dig måneder. Jeg kan jo ikke lige have... Jeg vil bare have den der. Jeg vil spise på det der Helmut der. Helmut? Ja, det er hjertet. Er det det? Ja. Min kammerat Frederik, han arbejder derinde. Er det rigtigt? Du får alt muligt, sådan, hvis du ved, små lækre retter og sådan noget. Så skal du bare sidde og spise det. Det er mega hygge. Både hyggeligt, og den smager sindssygt godt. Ja, pluk. Ja. I hvert fald, vi er lige med Street Armor, og jeg skulle lige aflevere en PlayStation og en skærm derinde, fordi så kan de sidde og game i weekenden, fordi nu skal jeg ikke selv bruge det. Og de spiller PlayStation. Okay, så er der sol, mand. Det er det, vi lige væk til dem. Tavlet. Hvad så der, man? Hallo, jeg er fan. Skal jeg bare skride igen? Fuck, den er mum, din bil er ude. Ja. Er lige gang med at tørre det her forskin her? Forskin? Ja, vi har lige klippet nogle forår. Og det var da fedt. Det er jo snart ved at være forår. Jeg stopper nu. Man skal lige lære... Det er ikke det gik ikke det her. Vi skal bare sidde og drenge hele natten. Ja, hvor søren det var, jeg kommer til at løbe over. Du kommer til at drikke 4 monster igen, mand, det mener jeg. Der er lidt mangel på plads ved det her bord her, så jeg tænkte bare, at jeg lige hopper der. Se, du kan det ser fucking sygt ud egentlig. Det er det værste. Jeg synes, de køkken er lige blevet meget pænere at kunne. Det er meget godt, at du nu har overtaget kugen. Ja, ikke? Og så prøv lige over, jeg skal sidde. Jeg skal sidde på sådan nogle puder her. Hvad er det for et headset, det der? Hvad er det for et headset? Hvad er det for et headset? Nej, dit hoved ser lille ud. Hvad er det for et headset? Det er kugs, mand. Fuck, man ligner en stormtrooper med det jo. Hvad er det for en baggrund? Hvad har du ikke? Jeg tror bare, vi skal starte med Fortnite. Hvad er det for en baggrund? Hvor kæft, hvor du fløde, mand. Hvor er din kæreste, hva'? Tavligt. Gud, hvad er din baggrund? Min baggrund, det er... standard! Fordi computeren blev tændt for første gang i går. Så fordi jeg mangler strøm, skulle lige have nogle strømbokser. Hvad har I købt? Strømstikker, HDMI og isvand. Jeg er blevet skabet, mand. Jeg betalte for en fransk hotdog, og så kostede det 10'er, men så sagde de, at de ikke havde flere franske, og de kun havde furter. Og skulle betale 5 kroner mere. Korrupt. Jamen det er jo mega korrupt, mand. Biltema, får jeg nogle flere pølser, mand. Små svine, altså. Jeg har fået streamet et par timer i går, og chatten er fuld på, ikke se der, det er mig. Hov, hvad så? Chatten, de er på nok, og du har lige spildt en øl, udover Sofias måtte. Det ved hun ikke engang endnu. Nej. Hun siger det ikke. Hun får en våd overraskelse, som man siger. Chat, kom nu, mand. Futte. Kom med den, hvad så, chat? Ej, så gør jeg det kraftigt. Nej, du vælger den igen. Hvad laver du? Den pisse øl der! Men jeg skal tro, det var dig, der har af den. Ja, jeg skal ikke have mere måne. Ja, det kan jeg da godt mærke. Spildt øllen igen, han spildt den samme øl igen. Det er lige erstalt, mand. Kloven, hvad laver du? Altså, det er jo det der, det er paradise, Jan. Stop. Stop, Jack. Det var det mærkeligt der, men jeg er i hvert fald færdig ved at streame. Jeg tror, jeg er færdig. Jeg streamede sådan 5 timer eller sådan noget, og så hostede jeg. Lille lol-dreng, Mathias herovre, ikke også? du kiggede væk bare hurtigt der. Ej, prøv lige at vente. Gud, men det er det! Hvad sker der? Den fugl i der! Kom her. Den er klattet. Ja. Den er kom her, bipats. Altså, vi skal alle ud, drenge. Stil og rolig. Ikke noget dyrmishandling her. Du skal bare ud. Hvorfor sker der? Hvorfor er der en fugl? Jeg synes, den tjern, den banker vold hurtigt. Ja, den dør den fjerdeslag. Hvordan er det kommet ind? Det kommer! Seriøst, hvordan fuck er den her? Okay, luk den! Den er fugleklæde. Ej, nu luk døren, og så lad den... Så kan man tage... Hvor er den på gulvet. Fri for at tørre klæde. Kom! Flyv den ikke ud! Flyv den ud, mand! Prøv at se, jeg har en idé! Så. Okay. Tror du, du kan få den sådan her? Ja, kom her! Ja, kom! Læmmer du! Kom nu, jeg er en ven! Jeg er en ven? Hvorfor den ikke bare har været vildt? Gik du bare på toilet, eller? Ej, fucking op! Jeg skal se den, for jeg har mund herinde. Ej, hvad sker der? Kan du ikke det der med, at man er sådan lidt bange for det? Så der var ikke skidt skidt. Ej, man skidt på gulvet. Man vil ikke have det. Det er bare en nedtur, man. Ja, altså bare en savn. Jeg vil bruge håndklæde. Ja, en gang eller to. Ej, hvor chokke! Hvorfor er det ikke vand? Du er bedre ud! Vi prøver at lukke den ud, men gider ikke. Nu har du.
Sådan der. Bliv for satan. Du knækker ikke på den. Nej. Nej. Nej, selvfølgelig ikke. Det er jo ubehageligt for, at det er nok ikke vant til at komme. Ja, selvfølgelig. Det skal bare lige have tid, så. Så, nu kommer der, den kan lade sig en time nu, men nu kommer der regn og flok. Skidt på gulvet. Det er sådan en kæmpe krav, sådan en, sådan næsten en gås. Prøv at give pus. Hvorfor spørger du så? Det er det, jeg kunne. Vi skal ikke have et pus med havnen. Jeg trækker op. Sofia? Hvad? Hvor er du? Hvorhenne? Jeg er hernede. Får du komme? Nej. Hvorfor? Fordi fugle er min største angst. Jeg er virkelig, virkelig, virkelig bange for fugle. Kan du ikke lide kylling? Hold nu op. Hvis du skubber den ned, så dør den jo. Nej, fordi der er noget, den kan lande på lige der. Hold nu. Så lande den til. Nej, stop! Nej! Hvad er du, Mathias? Fuck, idiot! Okay, så er det fandme ud, den er. Den flytter ind. I kan sgu da få jeres eget first grade fugl. Hvor er du nøjere, mand? Jeg prøver på at hjælpe dig. Hvordan kan den have energi til det der? Gider den bare ikke? Nej. Hvis vi nu prøver at vinde dens tillid. Ja. Kom her, Pippans. Jeg har hundemad. Jeg har selv haft undulat en gang. Hundemad. Dej, hvor du irriterende. Så den er nu kan du snakke med mig. Åh, fuck, hvor kom med den her, mand! Ej, vi... Okay. Den er bare det flyde, sådan her. Den er sådan en jordel. Så, ud af døren. Kom så. Sådan der, Pippans. Kom her. Sæt den på bordet. Ja. Fuck, den bakkede hurtigt. Bare lad den sidde. Ja, jeg skal nok komme. Det er fucking mærkeligt. Hvad gør vi, hvis den er blevet og smagt? Jeg ved ikke, så er der kylling i morgen til morgenmad. Vi skal sgu have noget trosvar, det må jeg sige. Vi er fandme stadig i gang, mand, og jeg har streamet i 7 timer og 20 minutter. Jeg skal til at spille noget blobs nu. Jeg kan ikke lide dig, Mathias. Hvordan gik det med din første stream, Q? Hva? Hvordan gik det med din første stream? Uha, det er sgu gået meget godt. Stille og roligt derude. Husk at gå og følge med Twitch TV. IQ melder. Brrrr. IQ melder. Må have min video? Jeg må ikke få så din. Jeg sidder og streamer på min mobil. Det gør, vi skal på Mac'en nu. Mac'en. Skal vi på Mac'en og små, skal vi lave, hvis vi skal lave hot tracks bagefter. Skal vi ikke det? Jo, vi skal have hot fire in the booth. Må jeg ikke lige indstille det for dig, fordi det er indstillet forkert? Jo, vil du gøre det? Ja. Så kom. Jeg blev færdig med at streame. Jeg ramte 10 timer, så det er very nice. Nu skal vi ned og lave et mother effing vildt LAN track. Er vi ikke enige, cool? Jeg er den sidste, der er vågen til Milan. Oh, hey. That's how it goes. Yeah, boy. Det skal jeg glæde til. Det bliver nice. Vi laver lidt ass musik. Jeg er den sidste, der er vågen til Milan. Oh, boy. Det er Milan, det er Milan, det er Milan. Kunne jeg godt finde ud af at synge? Du var overraskende. Det var overraskende. Jeg synes faktisk, det lød godt. Det lød bedre end mit andet feature, som jeg har lavet. Vi står op nu, eller jeg er i hvert fald mig og Mathias. Der er nogen, der ligger ovenpå, så jeg sover. Det gør cool. Og Sofia. I hvert fald så var planen egentlig, at jeg skulle hjem i dag, og det skal jeg også. Men planen er, jeg troede planen var, at jeg skulle køre med Mathias, det var det så ikke. Men jeg aftalte, at enten var det Mort, eller så var det Q, der kørte mig. Eller så er det begge på en gang, så vi får lige en lille drengetur op til Nordjylland. Jeg har ikke min egen bil eller noget, så det er jo lidt noller. Men i hvert fald så tror jeg, at jeg skal streame mandag mandag. Det tænker jeg at gøre sådan op ved Sofia, fordi de skal, der skal komme en optagelse her nede i deres hus. Så det der track, vi også fik lavet i går, mand, det bliver fucking... Lidt. Jeg ved så selvfølgelig ikke, om det kommer ud. Jeg retter med, hvad det gør. Det bliver nice. Det gør det. Det skal jeg glæde til. Skal du have hjemmelavet lever, John? Ja. Fra Moody Kruldu. Moody Chex. En lille sneak peek. Du har lidt tømmermand i dag, eller? Nej, overhovedet ikke. Ja, det var dig, der drak mig stiv i går. Hvad mener du? Jeg sad hjemme og drak Monster. Jeg sad faktisk streamet i 10 timer i går. Det så jeg også på bloggen. Jeg sagde i hvert fald, at jeg gjorde det. Så. Det er fint, Jax. Spil du bare engel? Du er bare smart. Jeg er engel. Ku, var jeg ude at drikke i går? Yeah, nej. Ja, præcis. Er det bare Sophia Brown? Ja, præcis! Vil du, skal jeg sende en af de videoer, hun sendte til dig, så du lige kan sende den her, så kan du se, hvor stiv hun var. Har jeg sendt en video? Hvem har jeg sendt en video til? Hvad er det, hva'? Hvad har du lavet? Du bare tager den der til allerken. Det er bare mig, der har brugt den. Jeg har ikke spyttet på den. Hvad mener du? Jeg har ikke spyttet på den! Jeg kan spytte på dig. Pas på, du får den bare 1000 gange igen. Fuck, man, hvor meget savler du lige? Hvad? Hvor meget savler du lige, så du kan give spyt 1000 gange igen? Jeg savler over dig, og så gemmer jeg det i sådan nogle små krus. Ej, hvor er det sød. På en skala fra 1 til 10, hvor mange timer, John, har du i dag? 1.224.000. Du glæder dig til den leverpostej, der gør? Ja, det gør jeg. Du burde have noget agurk. Ej, det dufter. Det dufter voldt godt. Den er fandme gæld. Hvad laver man det? Smid et like, hvis jeg skal lave en video med min mor, hvor jeg laver leverpostej. Det er fandme god content. Det burde du faktisk. Ja, 100 jeg burde. Der er ikke nogen, der aner, hvordan man laver det. Nej, men det er det.
Og lever, det smager så klamt normalt, men lever på steg, det smager åbenbart godt. Det kan også være, det er sådan en af de der ting der, hvis man ved, hvordan det er lavet, så er det ikke sådan. Min mor kom på et tidspunkt ind, og så med sådan 6 løg i sådan blender, for sådan, her er der løg, fordi jeg klagede over, der ikke var nok løg i. Nå, hvordan smager den? Er den ikke god? Vold. Skal jeg smage? Bare lige så det kan være en taste test. Hvor meget brød. Der skal mere lever. Ja, helvede, der skal man. Det skal være tandlever. Every night in my dream. Come in and fuck every man. Come in and fuck. Har du nogen æbler? Med til mig i dag. Lever på steg. Du sad og spiste champagnebrus lige før til morgenmad. Bitch, get out my face, man. Bitch, get out my face, man. Jeg giver dig views, ikke? Men altså. Ja, den her video, vi lavede sammen, har faktisk fået 120.000 views. Ja, det er det. Men det var også kun fordi, det var sådan en mega mainstream pis, vi lavede. Det ville bare være beskrivet, at du lidt på. Altså. Men det skal også være plads en gang imellem. Mainstream pis, det er... ja. Skal vi ikke lige købe 5 kilo slik og kigge på det? Jo. Jo, helvede, vi skal, mand. Men så skal jeg nok på min kanal. På din kanal? Ja. Jeg vil have views. Nej. Nå. Du får musikvideoen. Okay, det er on. Okay. Jeg er lige blevet færdig med en 3 timer stream mandag mandag. Og jeg er godt smadret, fordi det var lidt hårdt at lige sidde og streame lidt. Fordi folk de tror, det er f***ing nemt at streame, mand. Er vi ikke enig om, du sad og streamede et par timer i går? Det var lidt hårdt i går, var det ikke? Jo, det var det faktisk. For man skal hele tiden være på, man skal... Jamen det er det, fordi man tænker nok bare, at man sidder og gamer. Det er jo f***ing easy, for det gør man normalt, men man er jo på. Man skulle gerne ligesom underholde. Det er ligesom snart, man bare sidder og stener, og så skrider folk. Luk, prøv lige, må lige lukke sine hænder. De lugter stadig pøls. Fucking ulækkert, det der. Hun vasker ikke sine hænder. Hvorfor lugter hun af pølskue? Jeg har ikke gjort noget. Okay. Jo, men hvad så det sammen? Jeg har fået pakket alt mit shit ned, som I kan se, men lige nu så er der mad på, det er fordi, vi skal optage på Q's kanal noget foderen mad og sådan noget. Han er lige i gang med at stresse lidt rundt. Sofia, hun sidder bare der og keder sig. Fandme færdig med skurregryden, hvis jeg fandme mumme. Ikke skurregryden, det er Q's kæreskød. Q's kæreskød. Q's kødkæreskød, var det hed. Q's kødkæreskød, mand. Det er fandme, og det smager godt. Jeg er blevet færdig med min tallerken. Vi skal lige snakke med nogle businessmænd, fordi all about that OnePlus. Oh, 6T. Oh boy. 6T. Secret shit. Jeg glæder mig sgu til at få den. Men er ikke noget jack i, eller hvad? Nej, det er... No jackstick masterpiece. Har du den allerede? Nej, det er en iPhone. Nå, hvorfor har du den? Fordi Snapchat og Instagram, det er lidt pis på den der... Goodbye, Sophie. Goodbye. Farvel, kys. Smæk kys. Som man siger. Eller skal du bare filme alt? Ja. Jeg skal da filme alt, jeg er da dyrlund. Krammer en pige for anden gang. Og så, nu rejser han sig. Seriøst, hej. Mort! Vi ses, fyr. Du må fandme have det, hele streamen. Du laver lige det track mega godt der, ikke? Ja. Det bliver godt. Hvor godt bliver det? Det bliver sådan semi. Semi? Jeg skal nok gøre mit bedste, men det bliver første track. Jamen, lyder det ikke godt? En eller anden track, hvad? Jeg var der jo næsten ikke. Men jeg skal nok vækse på det. Ja, det bliver sygt. Det skal ikke finde mig i det der. Jeg drømte om det der. Jeg står bare lige her og flirter lidt med din dame, så. Min gulddame? Ja. Ja, du kan godt låne hende, men det er ikke for meget. Jeg starter med, jeg vil... Du kan tage min mikrofon nu, hvis du gerne vil snakke, jo. Ej, det får jeg ikke. Så vi fandme done med lagen, man. This is so sad, jeg kommer igen næste weekend, og så gamer vi igen, man. Easy. Det kan vi ikke, Sport.